Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og så har jeg fornøjelsen af at byde velkommen her til morgenbordet til Tina og Holger Dyrby, der er butiksindehaver af den italienske købmand Appetito. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og tillykke her i november fejrer I jo 10 års jubilæum. Ja, det var den 1. november 2007, vi åbnede Appetito. Ja. Og det gjorde vi, fordi vi kendte Cita Slow, begrebet fra Italien af, hvor vi handlede en del dengang. Og så hørte vi, at Svendborg ville være Cita Slow by også, og så tænkte vi, at vi skal da være den første Cita Slow by i Svendborg. Og det blev vi så, og fik Lars Erik Hornemann, der var borgmester dengang, til at indvie butikken den 1. november. Og historien er, at fordi det er noget med, at Svendborg skulle ikke udkendes, så I har faktisk en Cita Slow butik, før Cita Slow er kommet til byen, ikke? Jo, det siger vi i hvert fald. Altså formelt var vi jo ikke en Cita Slow butik, men, vi kørte efter principperne inden for Cita Slow bevægelsen, og synes selv, vi var en Cita Slow butik. Man kan jo tydeligt mærke på jer to, at det her det er et kærlighedsjob. Det er kærlighed til de gode råvarer og til stilen. Men hvis vi lige prøver at skrue tiden 10 år tilbage, fordi der var I, der havde I en biks på Langeland, og så tog I rigtig meget til Italien, sådan bare privat, for fornøjelsens skyld, ikke? Jo, altså vi har altid rejst meget i Italien, og kommet meget i Italien, lige siden vi var små. Og der rigtigt, vi havde en café i Humble på Langeland, og det var sådan en kombination af italienske og danske produkter, vi havde der. Så derfor rejste vi meget til Italien også, og fandt produkter allerede dengang. Og hvis vi lige skal gå tiden tilbage, så 2007, det var jo sådan et halvt års tid inden finanskrisen, så dengang, der kunne alle flyve, ikke? Jo, vi kunne i hvert fald. Altså, vi tænkte, vi bliver rige af det her, fordi det var helt fantastisk. Folk, de købte ind, og så gik der et halvt år, og så blev der noget mere stille, da finanskrisen den ramte. Altså, vi kunne tydeligt mærke for eksempel vin. Altså, en flaske vin til over 100 kroner, den havde vi solgt en del af. Og lige så snart finanskrisen den så ramte, så solgte jeg stort set ikke en eneste flaske til over 100 kroner, fordi det var et sted, hvor man godt kunne spare lidt. Men nu er vi heldigvis over finanskrisen, men det er ikke tilbage, som det var før, vel? For det er også noget med, at der er kommet nogle andre mønstre, hvor jamen, nu er det ikke måske dem, der har mest råd og mest rum i budgettet, men det er noget med, folk tilvælger det at sige, jamen, hellere lidt og rigtig lækkert end en ordentlig kæmpe portion, som er knap så lækker. Det kan man godt sige. Altså, der er ingen tvivl om, det stadigvæk er plus 50, og det gode segment, der handler hos os, det er vores primære kunder. Men der er også mange unge, der er blevet mere bevidste om det her med, at man vil gerne have noget kvalitet. Og det kan vi tydeligt mærke her, især det her med efter nytår, hvor folk normalt var på slankekur, der er der mange, der har det der nu med, at jamen, så vil vi gerne over og have noget god kvalitet, nogle lækre råvarer. Der er sket en holdningsændring, og vel også det her med, at vi danskere trods alt er blevet mere kvalitetsbevidste? Vi er blevet mere kvalitetsbevidste, men i Italien bruger man 28%. Omkring 40% af indkomsten på fødevarer, og herhjemme der er det en 17-18%, man bruger på fødevarer. Og det er fordi, der i Italien der er prestige at servere lækker mad og god mad og kvalitetsmad, hvor vi jo herhjemme sådan, rigtig mange går sådan lidt med efter tre for en hund af et eller andet, så har man gjort det rigtig godt. Og en af de ting, vi skal tale om lige om lidt, det er, når man så kommer ned hos jer. Jeg ved, det er vigtigt, at jeg ikke kalder det en delikatesse eller sådan noget, fordi I siger, I er en købmandsbutik. Hvorfor det? Fordi vi vil gerne signalere, at man kan godt få en flaske vin til 40 kroner, og man kan også få en flaske rødvin til 2.000 kroner. Man kan godt få en håndlavet pasta med 10 æg per kilo mel til 45 kroner for 250 gram, og man kan også få 1 kilo pasta til 22 kroner. Og det er noget af det, der er vigtigt for, det her med, at der er et bredt udbud i forretningen. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt, for I ved, det gør sig gældende på flere kanter. Og så skal vi altså også lige runde historien om, at I jo altså er et af de 5 steder i Danmark, der er certificeret til at sælge parmaskinke. Det er jo en helt imponerende historie. Men lige inden der er der god musik fra Peter A.G. og Gnax, og jeg tænker, en pjekkedag, og så bestil sådan en gang tapas, og så bare hygge sig med familie og venner. Det lyder som en god idé, ikke? Her i studiet er Tina og Holger Dyrby, det er butiksindehavere af den italienske købmand Appetito. Og jamen, navnet, det betyder? Jamen, det er, altså, kommer appetit, ja. Lyst til at spise. Det er jo ikke sult, det er lyst til at spise. Ja. Er appetit på noget. Og er det ikke også det handler om, det her med, når man kommer ind i forretningen, at folk skal få lyst til at få noget lækkert? Kan du ikke prøve at beskrive, altså, når man åbner døren og kommer ind, hvad er det første, der møder en? Jamen, det er jo vores store skranker, eller hvad, kølediske med kølemontre med skinker og oste og søde chili, aneterinen, al vores hjemmelavede specialiteter, hummus. Og så ser man selvfølgelig os, der står og smiler forhåbentlig og glade og siger, kan jeg hjælpe dig med noget? Og så har vi prøvet at bygge butikken sådan op, at der er små hulrum ved hylderne, så man sådan kan gå på opdagelse og lede efter ting og finde nye ting.
Du fortalte mig, inden vi gik i studiet, at det faktisk er, hvis man skal sige det på tjenest, det er et, skal jeg se, om jeg kan, alimentari. Ja, en alimentari. Og det, det havde vi også en idé om først, det skulle hedde Appetito, din italienske alimentari, men vi kunne godt høre det. Det var nok kun os, der ligesom gik op i. Det bliver for nørdet. Det er bare, altså, alimentari i Italien, det er jo sådan en købmand, hvor man kan få alt. En af de ting, jeg gerne lige vil nå at runde, det er det her med parmaskinken, ting, som de fleste af os jo er rigtig vilde med. Jeg anede slet ikke, at det hang sådan sammen, at det er noget, man skal sat, eller man kan blive certificeret til, eller heldige kan. Dygtige kan. Dygtige kan, ja. Altså, parmaskinken er jo en skinke, der går helt tilbage til 1669, hvor man første gang skriver ned, hvordan den skal laves, nogle bestemte grise, som kun må få vallen fra parmesanosten og foderbyg og frugt. Altså, det er noget med, altså det er foder, de får til at starte med, ikke? Jo, men det er også nogle bestemte racer, og de skal også bo i et bestemt område, og må kun blive slagtet i et bestemt område, og de skal læres mindst 12 måneder, vores er læret 18. Og vi har konsekvent holdt fast i ikke at gå på kompromis. Man kan sagtens få billigere skinker, som ligner, og så kan man køre dem ned over grænsen og tilbage igen, og så sige, det er en parmaskinke, men det er bare ikke... Det er bare ikke det rigtige. Men altså, det her, der er 5 certificerede steder i Danmark til det, ikke? Og 4 af dem er ikke her på Fyn, skulle jeg til at sige. 4 i København, og 1 udenfor. Ja, og jeg ved, da I sådan fik det her certifikat, I hangt op i butikken, og jeg tænkte, altså, er det også lidt lige om larm, det her. Men de kom jo og tjekkede. Lige pludselig, så stod der jo en dame, som rejste rundt i Nordeuropa og tjekkede os, og sagde, at hun skulle se hvor skinken lå, og hun kom med nogle opskrifter, og vi troede jo, ikke rigtig, nærmest ikke rigtig på det, men den var god nok. Man skal tjekkes. Og jeg må ærligt indrømme, altså, jeg vidste jo ikke, at det sted her på Fyn, hvor der er det største udvalg af italienske specialiteter, at det var på Sydfyn, og det var i Svendborg. Men jeg ved også, at du siger, altså, du har ikke nogen sådan officiel titel på det, men du har været meget rundt, og du siger, at du har ikke fået nogen, der havde mere. Nej, meget bekendt, så findes der ikke andre steder på Fyn, der har så mange forskellige italienske specialiteter, som vi har. Altså, vi har ikke så meget plads i butikken, den er ikke så stor, men som Tina fortalte før, så har vi sådan mange små rum, så det vil sige, der er plads til rigtig mange enkelt produkter. Så vi har sådan, når vi gør status, så har vi sådan cirka 400 forskellige italienske produkter i vores lille butik. Og lige nu er det jo julefrokosttid, og så er det jo altså også hyggetid. Og lige om lidt skal vi tale om et af jeres mest kendte produkter, nemlig tapasen, som i virkeligheden er en antipasti. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Jeg har fortsat besøg her i studiet af butiksindehaverne fra Appetito. Det er Tina og Holger Dyrby. Og tillykke med 10-årsjubilæet. Det er jo her den 1. november, at forretningen har ligget der i 10 år. Og som vi talte om tidligere, altså tiden er fløjet afsted, samtidig med, at det var hårdt i starten, ikke? Jo, det var rigtig hårdt. Ja. Det var, altså, vi kunne ikke leve af det. Altså, Tina havde arbejdet ved siden af som skolelærer, og jeg havde aften- og nattevagter ude på spritfabrikken dengang på deres lager for at supplere indtægten. Men nu går det rigtig godt, og en af de ting, som rigtig mange jo kender jer for, det er, hvis man er på besøg hos venner, og der er lagt i ovnen til lidt hygge, og så hiver de tapasfadet frem. Jeg skal lige starte med at sige, at I forklarer mig, da vi sad derude, at I er jo en italiensk købmand, og tapas er jo en spansk ting, men det der med at kalde det antipasti, som det jo egentlig hedder på italiensk, det virkede ikke rigtigt. Det virkede ikke rigtigt. Ej. Det er ligesom folk, sådan, vil gerne vide, hvad det var, vi egentlig var imod. Er det mod pasta, eller hvad? Og vi havde sådan en idé om, at så måtte de jo lære det. Ja. Men det blev os, der kom til at lære det. Ja. For da vi ændrede navnet til tapas, så var ligesom så forstod alle, hvad det var, at vi lavede. Og da vi sad i går i redaktionen og snakkede om, at vi skulle besøge jer i dag, der talte vi om det der med, altså, man kan købe tingene ind til at lave tapas selv. Altså, det kan de fleste finde ud af. Alligevel, det bliver bare aldrig det samme, som når man for eksempel køber hos jer sådan en ordentlig stor gang tapas. Altså, nu skal jeg selvfølgelig passe på, hvad jeg lukker jer til, for ikke at I mister forretningen, men hvad er hemmeligheden? Altså, hvordan laver man en god tapas? Jamen, det er da dejligt at høre, at du ikke selv synes, du kan lave det lige så godt, som vi kan, men det vi tror, vi gør i hvert fald, det er jo, at jamen, vi laver den der blanding, sådan at det er en blanding af ost, grøntsager, salami og skinker. Og så ser vi selvfølgelig også meget på, hvordan det tager sig ud, hvordan det ser ud, altså farverne og hvordan det passer sammen. Og så er der selvfølgelig sådan noget med, at der skal være noget salt og noget, sødt og noget surt og noget lidt bittert og sådan nogle ting. Og så vil jeg sige, så er hemmeligheden altså også råvarerne. Vi går ikke på kompromis. Altså, hvis vi har en bresaola, så er det en rigtig bresaola fra Valtellinadalen, der har hængt i 2 måneder og fået duften af de her krydderurter. Og det er ikke sikkert, det er den, du køber over i Netter. Der kan det godt være, det er den, der er en lille smule billigere, og som også hedder bresaola, men som ikke er lavet af lige præcis den slagter, som vi synes, det skal være. Men så er der jo også det der med, at altså, det er jo set, når man får noget færdigt, det ser jo meget mere indbydende ud, end jeg selv kan få det til at se ud. Altså, er det noget med farverne, der kan passe sammen, eller hvad er det? Ja, det tror jeg, det er farverne, og sådan, at den der, vi har jo, altså, så har vi øvet os sådan en 10-20.000 gange på at lave sådan en tallerken, ikke? Og så bliver man selvfølgelig bedre til at lægge det sådan, det ser pænt ud sammen. Ja.
Hvad er favoritterne? Altså, når folk kommer ind og skal have tapas, altså, hvad er det, som alle siger? Husk nu, at vi skal have det her. Hvad er... Pesto. Det er pesto. Vores pesto, det er vores drug, som vi siger. Vi har rigtig mange, der påstår, at de er afhængige af vores pesto. Ja. Vi sælger rigtig meget af den friske pesto, altså fordi de fleste kender en glaspesto, men de er typisk altid varmebehandlet. Det betyder, at de får sådan lidt høstsmag, siger vi. Den, vi sælger, det er en, vi får frisk op fra Italien en gang om ugen, og den er bare på køl. Og den smager fantastisk, siger folk. Og den sælger vi, det er vores mest solgte produkt overhovedet. Og det skal bare med, og den er med i... alle vores anretninger. Vi har ikke en af vores menuer eller buffeter, hvor der ikke er pesto på. Jeg tænker, det må være et fantastisk job, jeg ved, og det kan selvfølgelig også være hårdt, og her i den her juletid, der er der rigtig meget at se til, men dermed, jeg kan mærke jeres begejstring for råvarerne og for maden, og så får lov at have det som fuldtidsarbejde nu, det må da være utroligt. Det er også fantastisk. Og så har vi jo, altså, vi har jo glade kunder, fordi altså, vi siger jo selv, at vi er en slikbutik for voksne, ikke? Altså, så kunder er jo glade, når de kommer til os. Det er en overskudssituation, man kommer der, så vi har jo, altså, vi er jo nærmest venner med vores kunder også. Altså. Vi skal lige huske med, at det jo også er den søde juletid og julefrokosttid. Ja. Og det er noget, I kan hjælpe med. Det kan vi i hvert fald hjælpe med. Altså, hemmeligheden bag vores julefrokost, kan man sige, det er jo den der kombination af den italienske tapas, og så lidt genkendeligt. Altså, så der er ikke andelov på, men der er andeterrine. Der er ikke kokskinke, men der er parmaskinke. Der er vitello tonnato, sådan en italiensk klassiker. Så der er noget sådan lidt spændende, og så er der også noget, sådan, måske, som er en lille smule genkendeligt. Jeg vil gerne ønske jer en rigtig god jul, og igen tillykke. 10 år er altså rigtig flot, og hvad jeg ønsker, de næste 10 år går lige så godt. Tusind tak. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.